Kører den? Det gjorde den. Goddag. Det var så lige sådan en unboxing. Hvad hedder det? Jeg kom lidt til at nævne på Mettes live, at jeg havde været i Kio. Vi havde været i Kio på tur i går. Og for første gang meget længe, vi var kørt. Og Mette, jeg tør godt sige, hvor vi var kørt hen, fordi det er ikke, det er nærmest første gang, det er set i Køge. Men jeg har fundet ting. Men vi var kørt til Køge, Kirbo. Der plejer nærmest aldrig at være skab. Det var der så i går. Så det kan jeg jo lige se, hvad jeg har købt. Der er fra et par stande her. Hvor den ene, det var særligt med skrab, den anden var med kort og kuverter og sådan noget. Men man kan sige, at den med kort og kuverter, det var sådan en helt kurv. Med forskellige størrelser af kuverter og kortbaser. Det kan man jo altid bruge. Og sådan en her, det er kort, det kan man jo altså også bruge som til hvad som helst. Og der var en lille smule pynt med også. Det var sådan en hel kasse med kortbaser og kuverter plus en lille smule pynt. Kan du være der, Misse? Misse. Nu kom Misse lige. Det kan man jo altid bruge. Og en lille smule mere pynt. Og der var også 3D-puder med. Og en lille smule pynt. Det kan man nok godt bruge til et eller andet. Og hun der ved siden af et blå missebom. Hvad så, Misse? Nu er jeg lige ting liggende. Der var skoven. For helvede katten. Okay. Der var katten. Flere kuverter. Det siger jeg ikke nej til. Sådan en blok med noget ensfarvekarton til kan man også altid bruge til et eller andet lækkert. Og flere ensfarvekartoner i A4. Altså det kan jo også altid bruges til kortbaser, tænker jeg. Og lidt. Det er ikke helt hvidt det her. Det er lidt creme. Det kan jo bruges til indvendig stuefelt. I de kortbaser, der er lidt mørk. Mere ensfarvekarton. Ensfarvekarton. Det siger jeg ikke nej til. Og det var fandme til en billig penge. Og så noget veller med, hvad hedder det? Det kan du jo godt se. Med noder på. Det kan man også altid bruge til. En karton. Så noget her. Papir, der er sådan lidt, jeg ved ikke om det kan man godt. Det er sådan lidt stofagtigt, det der breder ned i. Det synes jeg er fuldt også med til en billig penge. Det er pænt, faktisk. Så må vi se, hvad vi får ud af. Også den her var der også. Altså, og det er hyggeligt. Mika og vi nyder faktisk at køre på tur til Kio på en gang med. Så kigger jeg efter skræp og spil sammen med Michael. Michael kigger efter spil. Prøver at hjælpe mig med at finde ting også til skræp. Perioder er vi heldige, både med det ene og det andet. Det er mere karton her, ens farve, der kan blive som en baggrund eller en slags, tænker jeg. Flere kortbaser, der er sindssygt mange. Og det var sådan en hel kasse med, og det var hele kassen til 35 kroner. Alt det, jeg havde vist, det var 35 kroner. Og sådan at det, jeg så ikke havde lyst til at skulle have kassen med hjem, der kunne hun få igen, hende der havde den stand der. Men det er så dyre som kortbaser de kan være. Det er ikke altid, jeg gider lave dem selv. Så er det fedt at finde, når der er en, der har sat noget til salg. Og så var der også sådan en Marieklip, Karen Marieklip. Hvad hedder det? Gyngehest. Flere kort. Så var der sørme også i den kasse. Så nogle af de der cellofanposer. Det her skulle også sagtens på. Flere kuverter. Og hvis man ikke nu nødvendigvis sender kuverter med korten, så kan vi jo altid lave et eller andet album eller noget ud af kuverterne. Flere kuverter og kort. Og så et færdigt lavet kort. Ryger på gulvet.
Men altså, vi kører lidt til lidt forskellige kirker rundt om på Sjælland, fordi det er det der med, at det er jo selvfølgelig private, der sælger ud, så det jo varierer jo lidt, hvad der er til salg. Og også årstiden, sådan op til jul, der er der jo ikke meget juleting. Og det der med, når folk har tid, så altså, der er jo generelt der, hvor vi kommer. Ting på standene. Flere kuverter her. Nogle perioder oplever vi, at der er flere stand, der ikke er brugt. Men ja, det var gerne det, de perioder, hvor folk travlt optaget med anden. Så var der igen en Kammerin-klip. Sommerfugle, de også sådan. Og flere sommerfugle her. Så var der en tredje stand, hvor der lige var sådan et diamond painting. Jeg ved ikke, om jeg synes, de er pæne, men de er helt vildt hyggelige at lave. Jeg synes, det er så hyggeligt at lave dem her. Så det er fuldstændig sluk for hjernen. Jeg kan bare putte den farve på, der matcher tanden. Det kan jeg godt lide. Nogle gange, så er det faktisk rigtig dejligt. Så den skulle også lige med hjem, for den ser fint ud. Så den stand, hvor der var skrab på, der var også meget flere ting, hvor jeg tænkte, det var lækkert. Den her synes jeg var lidt sjov, den blok her. 24 postcards og kuverter. Color your own. Den synes jeg var lidt sjov. Nu er jeg også blevet glad for min Copic-tus, så jeg har endelig fundet ud af at bruge den. Og lære, og har lært, når en af de gange, jeg var i Osted, så er en af dem på Lunas design team, kreativ team der er undervist i at bruge de Copic-tusser. Det har jeg lært nu. Det synes jeg er fedt. Som jeg nyder det så meget. Så det måske bare en halv time. Sidder og nuller lidt. Og jeg har jo Treescoops har. Det havde de engang i hvert fald postet på deres blog. Farvekombination, dem har jeg hentet. Fordi det gider jeg ikke bruge tid på. Jeg vil bare gerne bruge tid på at farvelægge. Så de har helt vildt mange. Havde i hvert fald engang forskellige typer farvekombinationer af Copic-tusser. Dem har jeg printet. Så jeg bare kan finde farvekombinationer og så sidde og farvelægge. Det skal nok gå godt. Men en sjov blok, den her. Og det der er til kuverter. Man kan farvelægge kuverterne. Det er altså også sjovt. Hvis man vil. Jeg kan godt se, at det der er indvendigt. Det var den ene på den stand med det alt det skrab. Så var der også sådan en mappe her. Men fordi det er sådan noget indvendigt, så tænker jeg, at det kan jeg sgu da bruge til en eller anden form for album. Og det er sådan en blød læder. I like it. Så sådan en her, opbevaring. Jeg er lidt overvejet, at de der tykke bogstaver, stickers, skal ned i den her. Så jeg har dem lidt samlet på en anden måde, tror jeg. På en bedre måde måske. Og den her med Snellen embossing folder opbevaringsmappe. Og jeg købte den egentlig ikke fordi mappen, men fordi der stod på, der var pakket ind i plastik. Så på skiltet, de jo sætter på, der stod der embossing folder mappe opbevaring, inklusiv 7 embossing folder. Altså det var egentlig embossing folder, når jeg købte dem for. Så kan jeg give mappen videre, tænker jeg, når den er åben. Fordi jeg synes, den er lidt stor i forhold til opbevaring. Men prøv at se her. Der er nogle lækre embossing folder imellem. En med sådan nogle sjove huller i. En med noget tekst. Love. Og så den der. Den er også fin. Den der er også fin. Og den der er også god. Den er også fin. Der er nogle fine embossing folder deri. Så det er også udmærket. Så var der cardmaking kit med Disney. Og det var egentlig fordi det var Disney. Altså Jungle Book. Det synes jeg var lidt sjovt. Det må vi kunne bruge til noget.
Og så i forhold til den blog, der var der også nogle udstandsede nogle ting og lidt tekst med, så var egentlig bare på nærmest, du bare skal have en stak, så kan du lave dig nogle kort og lidt tape. Den hørte til der. Men jeg tror faktisk, kortene er også her. Det hørte også det kort og kuverter hørte til. Så det er egentlig bare en saks. Så kan man lave sådan nogle kort, det synes jeg er smart. Men så det, jeg sådan særligt synes for sjov på den stand, det var de stempler, og det er dig her, der skulle der med hjem. Og den ene, det var den her, en dekorativ strip med alfabetet. C6. Vintage, et eller andet har den heddet, kan jeg se. Den måtte jeg have. Og det kan stempel til 30 kroner, det tror jeg jo ingenting. Hello, friend to celebrate. Awesome. Og det er jo især de store der. Hello. Så er der også nogle fine. Jeg begyndte især med birthday, at også bruge det på engelsk. Men lige dem her, det var i hvert fald de store, især det der hello. Så det her sæt, jeg tror det er det ældre sæt. Normal pris 300 kroner, 150. Hvor det både dice og stempler. Nogle fine pile her. Alterations. Tim Holtz 6. Det kører over. Og så meget cirkler, så det her kører, og det ligner nærmest, det ligner ikke, det har været brugt. Og sådan en stor cirkel, det kan man også bruge på en eller anden måde til noget baggrund. Det, I like it. Cirkler, det er lige med prikker. Det er også fint, det her. Det kan jeg også bruge til. Det er igen prikker og cirkler, det er jo næsten det samme. Og en stencil. Kædemønster. Den er lidt sjov. Okay. Den her, den igen, det er de der store håndskrevne Happy, Smile, DIY, Lover, Life. Det Happy kan jeg i hvert fald bruge. Og jeg synes, det er en pæn håndskrift. Og så den der også, jeg synes, der var lidt fed. Lidt meget fed, det er den her. Kæmpe Bigs. Tim Holtz, Edison. C6 Bigs alfabet. Den er sgu da fed. Meget stor. Jeg ved ikke, om I kan fornemme. Den er 14 inch lang og 6 inch bred, ikke? Så får nærmest bogstaverne næsten en inch høj og næsten 2 inch høj, tror jeg. Okay, her. 1,75 inch høj og cirka en inch bred, ikke? Så der skal man have en stor, eller man kan jo godt gå efter almindelig big shot, så det er udmærket. Men det jeg følte mig heldig, jeg glemte helt at spille lotto for det her. Jeg synes jeg var lidt heldig at ramme på det, vi tilfældigvis. Vi skulle alligevel ud at handle, eller skulle vi ikke, vi skulle på tur, fordi vi lige skulle noget andet. Så lige ind i en Kio. Vi skulle hente ting til katten, det var egentlig derfor vi var ude at køre over. Så kom vi til at køre Kio. Og så var der de her fine ting også. Jeg skulle næsten have spillet lotto. Men, og det, jeg tror det er første gang jeg har oplevet i Køges Kio, når jeg er kommet der, at der har været skrab. Så jeg følte mig sgu lidt heldig. Bortset fra det, når vi alligevel lige var i Køge, så kom vi også til at køre ned til Lune. Der var også lidt par ting, jeg kom til at købe. Men sådan er det. Men hvad synes I ikke, det er okay? Finde det her i en genbrugsbutik, det synes jeg skulle være i orden.
Ikke? Altså, og man kan sige, nu er vi kommet i kigger på ret mange gange, og sådan, om det så er i Hillerød, eller om det er i Holbæk, eller om det er i Køge, eller i Roskilde. Det er sådan lidt på skift, om vi finder noget, og hvor meget vi finder. Det her ret meget, synes jeg. Og en af de få gange, hvor jeg så faktisk synes, det er sådan oprigtigt har været gode ting. Der var også en enkelt gang, hvor jeg fandt kæmpe bunk af tape, dobbeltklippet tape. Og en enkelt gang fundet et sted også, hvor det var 3 Scoops stempler. Gamle klubpakker, der blev solgt til en billig penge. Så det, altså, nogle gange må man gerne være heldig, og så er det godt, jeg er heldig i kærlighed nu. Jeg glemte at købe lotto. Men ja, det var egentlig bare det, jeg ville vise jer. Vi ses. Ha' det godt. Hej hej.